ITV er taget til det årlige bikertræf her skærtorsdag i påsken for at se de mange flotte motorcykler. Det er jo årligt tilbagevendende her i Esbjerg, at der kommer motorcykler fra hele landet til det her træf. Så vi vil gå rundt og kigge på cyklerne, de mange spændende cykler, og tale lidt med folk, hvorfor de er kommet her i dag. Vi har mødt en af de her seje bikere, som vil fortælle lidt om, hvorfor han er her. Og hvad hedder du? Jeg hedder Palle, og jeg er fra Esbjerg, og jeg kommer hen i dag trods lave temperaturer. Men altså, vi skulle bare herind. Sådan er det. Hvor lang tid har du været biker? Jamen, jeg har ikke kørt, så jeg har kørt siden 2007. Fik jeg mit kørekort. Okay. Jeg kan se, at du har en meget flot motorcykel. Hvad er det for en motorcykel, du har? Det er en Honda Goldwing, en 1500 med 6 cylinder, 100 hester. Okay, nu er jeg ikke så meget forstand på motorcykler, men er det meget? Ja, det er, men den har et godt moment, altså den har ikke så mange hester, den har 100. Men det er fint nok, og man sidder godt på den, og den er tung, den vejer 400 kilo. Okay. Den er egentlig tung. Ja, den vejer 400 kilo. Er den ikke svær at holde så? Ud af lige landevej, der er det nemt nok. Men altså, det er ved sving og sådan noget, man skal tænke sig godt om. Det skal man. Kunne du godt nænde og komme ud i det vejr her med salt på vejen og sådan noget? Ja, det er lige meget. Så er ikke noget salt. Altså, der ligger salt på vejen, men det er jo ikke. Det er tørt, så det er bare at tørre den af igen. Og polere den en gang til, det er bare en hobby. Sådan er det. Det hører med. Okay. Jamen, vi siger tak til Palle for hans... Velbekomme. Jeg så lige fortælle lidt om, den har en fartpilot her, som har aktiveret bremser ligesom i en bil. Så holder du konstant fart, hvis du kører landevej, og så har jeg et lyspanel her, som tænder en masse ekstra lys deroppe. Det kan vi så ikke se nu, fordi det er i dag, men da det er aften, så er der lys i forhjul og hele vejen rundt om den, og det er sådan lidt tivoligt. Men altså, det er lidt for sjovt. Og så den er mørk lilla, som I kan se i farven, og så er der en walkie-talkie på den også, hvis man har behov for det. Og der er radio her. Der er radio i den. Med alle kanaler, og det kører i højtalerne her. Det er sådan set det her, så den kræver en masse pleje, fordi der er så meget krom på den og lak. Men det er en flot cykel, selvom den er fra 1997. Det synes jeg, det er. Jeg er glad for den. We'll be right back.
har fundet en ny sej biker, og nu spørger jeg, hvad hedder du? Jeg hedder Hans Jørgen Terkelsen og bliver kaldt Toto. Mit bikernavn det er Toto. Og jeg er medlem af en klub, der hedder Wild Horse. Og det er sådan en udspring fra den film, der var i fjernsyn en gang for mange år siden. Og der er vi cirka 12 medlemmer her i Esbjerg. Men selve klubben, den er landstækkende både på Sjælland og Fyn og i Sønderjylland og op i Nordjylland. Hvor lang tid har du været biker? Ja, men jeg kørte motorcykel som 18-årig, og så har jeg holdt noget pause, indtil jeg blev pensionist. Og så syntes jeg, at det var på tide at komme ud og køre to hjul igen. Så mutter og mig, vi købte så en lille motorcykel her. Og den har vi så haft i cirka 5 år nu. Har I en hver, eller kører I på den sammen? Nej, vi kører sammen med den, vi har her. Og det, hun, jeg tror ikke, hun vil have motorcykelkørekort. Det var ikke noget med sidevogn? Nej tak, nej tak. Det er ikke rigtig motorcykler med sidevogn. Det er, hvis man har små børn, så kan det være, at man skal have en sidevogn. Ja. Hvad er det for en motorcykel, du har? Det er sådan en Yamaha Virago, en 535. Og det er sådan lige passende størrelse til mutter og mig, der vi er ikke så store egentlig. Ja. Okay, nu har jeg ikke lige så meget forstand på motorcykel. Hvor mange heste har den? Ja, sådan lige hvad hestkræften har, det tør jeg sgu ikke lige at sige. Fordi kubikket det er 5,35. Eller. Okay, ja, men det er jo så også lige meget, bare du ligesom finder dig til rette på motorcyklen, ikke? Ja, om den har så mange heste, så den kører stærk nok til os i hvert fald. Så vi må jo ikke køre stærk her i Danmark alligevel. Ja. Nej, det er jo lige det. Det må vi jo ikke. Nej. Vi har mødt en ny af de seje bikere, og nu vil jeg lige spørge, hvad hedder du? Jeg hedder Per Christiansen og kommer her fra Esbjerg. Og jeg kører en lille motorcykelklub, det her Wild Hogs, som er en 99% klub, hvor vi mødes hver tirsdag og på en eller anden resteplads eller parkeringsplads et eller andet sted, og så kører vi nogle små ture med både med og uden koner eller børn og hvad vi ellers har med. Støtter forskellige andre klubber, der er i Esbjerg. Da vi ingen klubhus har, så at vi rundt og besøger en hel masse mennesker, og det gælder faktisk hele Danmark, hvor vi besøger folk. Så ganske hyggeligt. Okay, hvor lang tid har du kørt på motorcykel? Jeg har kun kørt hele sidste år, og så i gang med min anden sæson, fordi jeg har været kørt ned. Så derfor har jeg en trehjulet motorcykel, da jeg ikke rigtig kan få kørekort til motorcykel. Og så den her, skal man kun have en bilkørekort til. Så for mig er det fuldstændig ideelt med en kamplet bagpå, og så på sommerferie sammen med mor. Det lyder spændende med en kamplet bagefter. Jeg kan også se, det er. Den er meget speciel, og den er flot. Nu ser vi billeder af den lidt senere, men I tager på camping så? Ja, så kører vi rundt på camping, og de træffer, hvor vi må komme. Så det bruger vi faktisk vores sommertid på. Vi har forskellige ting og sager. Sidste år havde vi Wild Hogs træf på Sjælland, og i år skal vi holde det i Jylland. Og så har vi nogle andre træf nordpå, vi kører op til og skal møde nogen fra Norge af, og der skulle komme nogen fra Sverige muligvis også. Så mødes vi på de store træf rundt omkring og hygger os en hel weekend, og så kører vi hjem igen. Hvor mange er I på sådan en træf?
Jamen, jeg ved ikke, hvad der kan være på sådan en træf. Jeg kører en lille klub sammen også med nogle andre tracker, der kører tre hjul, og der er vi nok 25-30 stykker i det hele. Og så har vi nogle forskellige steder, hvor der er nogen, der kender en, der har en mark, eller et eller andet, eller et hus, hvor der er plads til folk, hvor vi lige har nogle toiletter, så slår vi vores campingvogn og kamplet op, og så hygger vi os der en hel weekend, og så kører vi nogle lange ture, og så tilbage og får noget grillmad, og ren hygge, og så noget resten af weekenden, og så pakker vi sammen og kører hjem igen og er frisk. Det lyder rigtig spændende. Kører I til udlandet også? Jeg har planer om at køre en tur til Tyskland i hvert fald her til sommer, hvis vejret det så bliver lidt bedre, end det var sidste år. Og muligheden for, at vi måske smutter længere nedover, den er rimelig stor. Vi kunne godt måske Frankrig, Gardasøen, et eller andet. Så. Det bliver dig og lillemor så, eller bliver det sammen med nogle andre? Indtil videre ved jeg ikke lige helt, om der er andre, der skal med, men ellers så tager vi bare helt alene afsted. Så hygger vi os. Jamen, det lyder rigtig spændende, og jeg siger tak, fordi du vil deltage her. Ja, velbekomme.